var sidste sats en russisk rondo fra Henri Ertz 4 klaverkoncerter. Det var Howard Shelley, som var solist her, sammen med det tasmanske symfoniorkester. Howard Shelley er engelsk, så han kan man godt udtale den på. I øvrigt så lovede jeg jo lidt tidligere på morgenen lidt engelsk vejrinspireret musik. Jeg har fundet lidt frem. Morgenmad sammen med deres lagte familiemedlemmer. Det er blot et af resultaterne af Region Syddanmarks nye budget for de syddanske sygehuse. Det nye budget er hele 320 millioner kroner strammere end sidste år, fortæller regionsrådsformand Karl Holst. Vi har lavet budgetforlig med alle partier, uden vi har været ude og lave store besparelser og store fyringsrunder. Og det har vi gjort, fordi vi har en sund økonomi i Region Syddanmark, og det skal vi blive ved med. Langt de fleste penge skal findes på effektiviseringer, men 40 millioner kroner kommer direkte fra besparelser. Ifølge Karl Holst er det dog så lille en del af budgettet, at borgeren ikke kommer til at opleve det.